velkommen til den store landstævnecamp. Drømmer du også om at kunne slå den perfekte vejrmølle? Og har du tit tænkt på, hvordan man egentlig gør? Så se med her. Som ved al anden fysisk udfoldelse er teknikken altafgørende, hvis du vil slå den perfekte vejrmølle. Vi snakker om 3 grundlæggende elementer her, som er meget vigtige. 1. Strækte lemmer. Jo mere strækt, jo bedre. Underdriv det ikke. Det ser meget flottere udefra, når du gør det med strækte lemmer. 2. Fart. Vær ikke bange for underlaget, vær ikke bange for at falde. Jo mere fart, jo flottere vejrmølle. 3. Handler om mod. Du skal ture og lave den hele vejen rundt og tro på, at du lander på benene igen. Er I klar til at se den perfekte vejrmølle? Stine, hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det var faktisk den helt perfekte vejrmølle. Jeg ved godt, det ikke er særlig pænt at sige, men jeg synes, den sad lige i øjet der. Det var kapitel 1 i den store landstævnecamp. Husk at se med